track myself. But Ian, this is a 44 Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Somehow I don't think you solved my problem. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Og så nåede vi dertil. Så i dag skal vi kigge lidt på den her. En fin lille DSP controller. Dengang jeg var lille og spillede på Commodore 64 og Commodore 128, der kaldte vi det for et joystick. Og der var håndgranat-joysticket, og der var de der røde fætre, og ja, der var mange forskellige gode joysticks, som man hakkede på hele dagen. Og nu kommer I altså til at hakke på den her hele dagen, når I sidder og kører derudad. Og det er som sagt Gladiator-controlleren til vores Mosconi DSP'er. Det vil sige, at det passer altså kun til Mosconi DSP'er. Så har du fået et trist joystick til et andet mærke, som er meget kedeligt og ikke kan det er så meget, ja, så skal du altså ind og skifte din DSP eller din forstærker DSP ud. Det er vi selvfølgelig meget ked af, men nogle ting er bare værd at vente på. Ligesom ost. Så jeg skal selvfølgelig i dag forklare jer, hvordan det her det fungerer, og hvordan det sættes op. Og jeg vil først lige prøve at sådan trykke lidt på det, så I kan se. Så først og fremmest den nederste LED hernede viser, hvilket preset, som DSP'en står på. Det er de her, der er her. 1, 2, 3, 4. Og lysstyringen på dem er hernede. Preset settings. Kan I se, der er forskellige farver. Og det er altså den nederste ring. Den øverste ring styrer, hvilket funktion vi skal vælge. Function selection, main control, main volume. Det er rød farve. Sub control, det er grøn farve. Tredje funktion, input volume. Det er Are you not entertained? jeres Are you not entertained? eller koaxial input. Der kan simpelthen styre gainen på den. Så hvis jeg har en kilde, der enten spiller for højt, ja, så kan I skrue lidt ned for den. Hvis nu den for eksempel spiller rigtig dårligt oppe i toppen, for eksempel en iPhone, som forvrænger, når den er helt oppe i toppen af volumeskalaen. Det kan også være en Android, der gør det. Det er lidt forskelligt. Så kan I simpelthen skrue ned, så jeres indgangssignal ikke forvrænger. Så det vil sige, at I ved, at når I har skruet jeres telefon helt op, så kan vi simpelthen skrue lidt ned for den her. Og det betyder jo sådan set, at vi limiter lidt tingene på indgangssiden. Det her vil jeg lave en specifik video om, så vi lige får afklaret fuldstændig, om vi rent faktisk kan forhindre klipping på indgangen her fra en eller anden telefon eller en kilde. Så det skal vi lige finde ud af. I hvert fald er det styring af input-kanalen. Det er blå farve. Preset change, det kan vi slå til fra. Balance, og den kender vi alle sammen fra gode gammeldags autoradioer, så balancen, den kan vi også slå til fra. Den er sådan en blålig farve, lyseblålig farve. Og så er der fader, den er gul, den kan vi også slå til fra. Fader, det er der mange, der har efterspurgt, så man kan skrue lidt ned for de bagerste højtalere for eksempel, hvis man vil det. Bass, det er nede i equalizer-sektionen det her, så bass kan vi, det er en equalizer, så det vil sige, det er herinde, nu skal I bare se. Gå lige ind under monitoren her. Det herinde kan I se, der er treble, mid, bass, og det er de sidste tre her, og det er faktisk en equalizer, man kan styre selv fra førerpositionen af, og når man sidder inde i bilen. Så det har vi ikke kunne før, det er rigtig smart. Så vi skal lige ind i remote control igen heroppe. Gladiator setup. Og
Så det er dem hernede, så det er en eller anden mærkelig farve der, og nu jeg synes lige, skal vi ikke lige sætte det til... Nej, vi lader det være her, hvor det er. Så lad os kigge lidt på det her. Så det, som vi er i nu her, det er, at vi er i, hvad skal man sige, den mode, hvor at vi kører bare derudad, og vi har ikke rørt ved vores joystick længe, så det vil sige, så står den der og lyser rødt. Og det er jo meget fedt. Man kan styre dimmeren her, så man kan styre dimmeren op og ned, hvis man vil det. Som I ser der, så er den fuld blus lige nu, og nu kører den så ned i dimmerfunktionen hernede. I kan se, hvis jeg styrer den her på dimmeren her, det er lige den der, I kan se der. Og så kan man se her, hvordan den skifter farve. Og nu skruer jeg den helt ned her. Det er 40%, det der kan I se. Og nu kører vi den så helt op. Det er så 100%. Ikke? Så afhængig af, hvordan den sidder i bilen, hvis den sidder sådan her, ligesom ude i en BMW for eksempel, men så er det nemt at se. Ikke? Hvis den sidder sådan her, så skal den måske lyse lidt mere kraftigt, ikke? Så kan man bedre se den. Ikke? Så det skal man lige justere til bilen. Det er selvfølgelig noget, vi gør hver gang man laver en installation, så gør man det sådan, så det passer til bilens position, der hvor den skal sidde. Godt. Så det her, det er ude i hovedmenuen, kan man kalde det. Og nu vil vi så gerne bruge de her funktioner. Så den her, det er main volume, som I kan se, og I kan se, at LED'en den kører rundt her. Og vi kan prøve at gå ind i monitoren herinde og se, hvad der lige sker. Og I kan se, lige nu der er den skruet helt op, så vi skruer her, vi skruer ned her. Mute, så er den simpelthen muted. Og så kan vi så stille volumen her hele vejen op. Og den kører fuldstændig trinløst, uden problemer. Og ikke noget med, at den ikke tager et vist område og sådan noget. Det har de også fået rettet med tiden her. Så det er jo rigtig fedt. Det er virkelig super. Og så læg mærke til, når jeg skruer ned for den, så forsvinder LED'en. Kan I se det? Og vi kan prøve at skrue helt ned her og sige, at vi lader den stå et stykke tid, og så se, hvad der så sker. Vi kan se, at vi er på preset 1. Ellers så kan vi ikke se, når vi kan se, at der er skruet ned. Så vil vi gerne have lov at trykke over til næste. Det kan vi se der. Det er den grønne, og den lyser fuld power. Og det er altså fordi, det er sublevelen, kan I se. Så sublevelen, den er her. Den kan vi så skrue op og ned fra her. Og som I ser, når jeg skruer ned for den, så forsvinder lyset også. Og lige før skete der ingenting. Så er vi over på den blå. Hvad må den blå er? Det er jo selvfølgelig nok. Hvad er det? Ja, det er input volumen. Så det er herovre, kan I se. Så det vil sige, der kan vi skrue op og ned for en input volume. Og hernede har vi valgt, at det skal være fra SPDIF digital, det vil sige fra vores Bluetooth modul. Så der kan vi styre indgangsvolumen på den. Og hvis nu vi har en eller anden kilde, der er helt vildt dårlig i lyden, så kan vi bare lige skrue lidt ned. For ikke at få alt det der forvrængning ind. Igen, det har jeg ikke dokumentation på. Det skal jeg altså lige have målt selv, men det er bare en teori, jeg har. Det kan være, at vi laver om på den holdning lidt senere. Hvad hedder det? Skal se en gang her. Så vil jeg sådan set gerne, det var så vores input volume. Så trykker vi en gang til her, så det var input volume, det var den blå. Og så har vi så en lyseblå her. Der styrer vi balancen, kan I se, op og ned. Så hvis nu du gerne vil have, at det kommer lidt mere fra højre side af, så trykker du bare lidt over til højre side. Normalt så har man justeret det allerede, når man har lavet lydbilledet ind i bilen. Men der kan være nogen, der ønsker det. Så er der fader. Det er så den lysegrønne. Den er der, kan I se. Så fader front eller fader rear, så ligesom hvordan I ønsker det. Næste, det er sådan en blå farve her. Skal vi se en gang. Hvad for en af det? Har vi sat den til? Hvad er det? Nå ja, selvfølgelig. Det her, det er faktisk en hvid farve. Det ser lidt blå ud, ikke? Men det er faktisk en hvid farve. Og når den hvide farve er aktiveret, som sådan er nu, så kan man trykke på de her knapper herude. Og nu kan I se, nu skifter den ring hernede i farve.
Den er helt tilbage i rød, og det er preset 1. Så kan man trykke på den knap, der er heromme. Skifte den over til blå. En lasersværs, et Jedi-sværs farve, og så en grøn, også en Jedi-farve, ikke? Og det er preset-valgene. Og det kan I se heroppe. Jeg ved ikke, om jeg kan få den til det nu. Trykker os ned i den hvide. Der. Og trykker på presetsen her. Den skifter ikke ind i softwaren. Jo, det gør den. Der var den. Men den har lidt svært ved at opdatere. PET. Den skulle faktisk stå på preset 1 nu. Men det gør ikke så meget. Jo, den skifter som den skal. Preset 4. Trykket af en gang her. Skal man trykke 2 gange? Nej, preset 3. Der går bare lige et øjeblik, før den skifter herinde på skærmen. Det er ikke dermed ensbetydende med, at der går lang tid, før den skifter, når man er i gang. Man skal bare trykke en af gangen. Sådan. Så virker det også. Så preset 2 er trykket der. Hvor lang tid går der her? Ja, preset 3. Preset 4. Sådan. Det kører bare som smurt, du. Okay, hvad nåede vi ellers til? Hvad havde vi ellers, vi skulle vise? Lad os se en gang. Remote control. Gladiator setup. Så vi nåede det hele igennem, tror jeg. Vi har her alle farverne, vi kan skifte som vi vil. Vi har hver gang vi er inde under en farve herinde, så kan vi trykke på den røde her, og så kan vi gå ind og lave den røde om. Og hvis nu jeg lige sætter joystick her, så kan det være, at I kan se det hele på en gang. Så laver vi lige den her, så den er rød, den der. Så kan I se, at vi ændrer den nu fra at være rød på main volume til at være grøn. Se det, så bliver den grøn. Både det over i softwaren, men også hernede på. Det er ret smart. Virkelig, virkelig, virkelig et lækkert produkt, og jeg har stået og testet det nu i et stykke tid, og jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke få den til at drille mig på nogen måder. Det er bare fuldstændig flawless, det virker bare, og det er bare sådan en smuk ting at bruge, altså det er virkelig godt, altså. Ligesådan hernede på presetsene, der kan I vælge de farver, der er på den nederste krans, nøjagtigt som jeg har lyst, og vi kan lige gøre det her, bare for at demonstrere. Preset 1, den vil vi gerne lave om til, hvad skal vi lave den? En eller anden frækker farve, ikke? Ja, se, det er super smuk farve, den der. Det kan I godt se, ikke? Jeg ramte en fed farve der. Jeg tror, at umiddelbart er der sidste at sige, det er, at den her krans kan I bytte ud til en helt sort krom farve. Og jeg har den, der ligger over en indpakning herovre, men den er sort krom, det vil sige, den er helt sort at se på. Den her, den er lidt kromfarvet. Så ja, det er sådan set det. Der medfølger 2 pots, sådan nogle diskantholdere til den her. Ikke diskantholder, men det er gladiatorholdere, som man kan montere direkte oven på instrumentbordet med et par skruer. Og man kan også bruge det som en indbygning, hvis man vil det. Så der er en indbygningsholder til den her, så man sætter den her ned i, sådan så man kan få den ud igen, hvis man har behov for det. Og så tror jeg faktisk ikke rigtigt, at der er flere ting at sige andet, end at vi kan dimme alle de her farver selvfølgelig. Som I ser her, så trykker jeg op og ned på dimmeren her, så hvis den sidder irriterende inde i kabinen, så kan man bare lave det om. Og det kan man på dem alle sammen, og både dem og dem herovre. Hvis der er nogle af de her ting, man ikke vil have på, og det kunne være sådan noget som preset change, eller balancen, balancen, og så den der input volume kunne man også bede om at tage fra, jamen, så kan man bare gå ind og slutte den fra herinde, og skrive off her, ikke? Så får man ikke ødelagt noget, fordi at, så står det kun sådan, som installatøren han har gjort. Man kan også slå de andre funktioner fra her, hvis man vil det. Men det er jeg helt sikker på, at I ikke vil, når jeg har givet mange penge for sådan et stykke apparat her. Så skal det jo udnyttes til fulde. Men lad os tage snakken om, hvad I vil have, og hvad I vil have, og når vi monterer det for jer. I tillæg vil jeg lige fortælle lidt omkring, hvordan I programmerer den, fordi der var lige nogle ekstra ting, som vi bliver nødt til at snakke lidt om, sådan så I ikke bliver møgforvirret. Så preset skift på de her 2 knapper, øvre og nedre,
de fungerer konstant. Det vil sige, at man behøver ikke at trykke på den her for at få preseten til at skifte. Det er den ene ting. Den anden ting, det er omkring preset, det er, hvis I trykker den der on-off, så når I trykker frem og tilbage her, så inde i kodningen, der vil den så være hvid herinde. Og I kan se her, der er en grøn, der er en blå, der er en lyseblå, der er en lilla, der er en pink, eller sådan noget, eller også et omvendt farveblind, ikke? Blå, og så er der sådan en gullig en der. Og hvis nu jeg går herind i softwaren og slår den der til, preset change on og off, så kan vi prøve det. Så kan vi prøve at se igen her, og så skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad der er i vejen. Grøn, blå, lyseblå, lilla, undskyld, pink. Ups, der var en hvid. I kan se, den er hvid, den der. Og så kommer den lilla. Så kommer den blå, kommer den flammet gule der. Så den har man selvfølgelig ikke lyst til at have inde midt i det hele, den der preset change. Så den slår man selvfølgelig fra, det er klart. Og så har man selvfølgelig forskellige preset farver dernede, ikke? Så det er sådan, det fungerer. Og selvom jeg har slået den fra herinde, så kan I stadigvæk godt vælge det presetsene herude, som I skal. Frem og tilbage, frem og tilbage. Og det skal jeg vise jer for jer, når jeg trykker exit der. Sådan der. Når vi så står herude, så kan vi så trykke her. 1 ned til preset 1. 2, det er opad. Kan så knap 2 her. Og preset 3 er ikke, og preset 4 er heller ikke valgt. Det vil sige, at jeg kan kun skifte frem og tilbage mellem de to presets, som jeg har. I kan se, at den bliver blå ved preset 2 og rød ved preset 1. Så det vil sige, at jeg kan ikke uheldigvis komme til at skifte over på preset 3 eller 4, som ikke har nogen indstilling. Det kan jeg ikke komme til. Så det var lige det sidste herfra. Tak fordi I gik med. Hej. For jeg er fri mand. Are you not entertained? Are you not entertained? Is this not why you are here?